Der findes mange kræfter og effektivitet at hente, når man kører i en gruppe eller på et hold. Her er en øvelse, der udnytter gruppens samlede ressourcer, så den enkelte rytter sidder i læ så meget som muligt. Rulleskift kan opfattes som en kæde, hvor alle rytterne er i konstant bevægelse i forhold til hinanden og kun har den samme position i højst 5 sekunder. Rytterne opdeles i en hurtig og en langsom række. Tricket i rulleskiftet er, at når rytteren i den hurtige række når frem til fronten af feltet, placerer han sig i en glidende bevægelse over i den langsomme række og sætter farten lidt ned, så den næste rytter kan komme frem i fronten. Den forreste rytter glider samtidig ned i den langsomme række, og når den sidste rytter passeres, glider han derefter over i den hurtige række. Denne bevægelse i feltet kræver en lille acceleration, så farten sættes lidt op, så den passer til den hurtige række. Herefter følges den hurtige række frem til den forreste position i feltet igen. Det er vigtigt at bemærke, at det kun er ved det bagerste skift fra langsom til hurtig række, hvor der må accelereres. Ved skift i front er alle accelerationer strengt forbudt. Hastigheden holdes indtil man er tilbage i den langsomme række. Accelereres der under det forreste skift, vil resultatet blive, at farten skrues op og kæden springes. En anden negativ effekt af accelerationer i frontskiftet er, at det trækker energi ud af feltet og dermed nedsætter effektiviteten af feltets samlede arbejde. Ønskes en forøgelse af hastigheden, skal dette ske langsomt og kontrolleret, uden at der kommer huller i kæden. Når alle udfører rulleskiftet, kommer rytterne til at danne et hjul, der kører. Det eneste tidspunkt, rytteren rigtig kommer til at sidde i vinden, er det korte øjeblik, hvor han sidder i førerposition. Derfor kommer feltet effektivt frem i vinden. Husk at være opmærksom på. Sæt ikke farten ned, før rytteren har skiftet til den langsomme række. Træk ikke for langt ud, når der skiftes række. Fald ikke for hurtigt tilbage. Hold tæt til den forankørende. Start accelerationen i tide ved det bagerste skift. Lav aldrig pludselige bevægelser, når kæden er i bevægelse. Kommunikér internt med hensyn til farten og forhindringer på ruten. Når rytterne behersker de grundlæggende teknikker, kan øvelsens sværhedsgrad justeres ved at hæve hastigheden, at gennemføre teknikken i bakket terræn og at gennemføre teknikken på veje med mange sving.